fra YouTube rollespilsserver serie med Nils, som jeg lovede i min update, som jeg lavede tidligere i dag. Og jeg fik fikset lyden, men jeg vidste ikke om det ville virke, men det gjorde det så. Og der er en rød der, der er en rød. Og jo, jeg kan godt lige prøve at vise jer, hvad spillet går ud på øjeblik. Jeg skal lige se. Altså, prøv at se. Man har laderrustning, og så har du... Nej, jeg mener serveren her. Og så har du det her uld på hovedet. Og så skal du nakke. Og du får en gratis texture pack på. Og vi er jo blå, så vi skal dræbe alle de andre. Ja, jeg lige ved... Der er en grå her. Gå din vej. Oh god. To grå. Jeg er snart nede. No. Men vi kan kun optage i... Nej, hvor længe er det her, det kan optage? Vi kan kun optage højst en halv time. Men vi skal heller ikke lave dem så længe, fordi at så tager det 100 år at uploade det her. Så man skal tænke på, at det her, det skal også uploades og alt muligt. Men ja, Niels er en af dem, den her serie er sådan en serie, der nok kan vare rimelig længe, for der er rigtig mange forskellige roller. Der er 5 forskellige rollespil på serveren, og det tager lang tid at gennemføre et rollespil. Så der vil nok komme en hel... og nu jeg har fået fikset lyden, kommer der nok en del video. Hej far. Og selvfølgelig Crash Bandicoot, det kommer jeg også til at spille. Ja, også mig til sådan. Og så den dag vi selv bliver røde, så bare sådan, jeg hader alle sammen, undtagen røde. Ej, jeg gider godt nok ikke være rød. Jeg vil løbe hen over pyramiden. Wow. Jeg falder bare i intetheden. Hallo? YouTube, I må meget undskylde. Hej YouTube, pausen er lige slut. Hey, jeg har fundet en rød. Jeg er blå, og der er en rød ved blå sporen. Ja, det lægger lidt. Guys, man, læggeranfald. Hvor længe har vi egentlig optaget? Kun 3 minutter. Goddammit. Men det bliver da dejligt at få uploadet noget med lyd på for en gang skyld. Ja, og I må også undskylde, der ikke var lyd på mit Happy Wheels. Jeg ved ikke lige, hvad der skete. Der var bare heller ingen lyd på det. Altså. Men det var da alligevel meget sjovt. Men ham der, den lille dreng, hvor der bare stod hej i går i videoen YouTube. Han er fandme skræmmende, der står bare hej. Og så når man går hen til ham, så eksploderer han her. Hvorfor regner det altid, når jeg optager? Det er hver gang jeg optager en Minecraft video, det regner. Det er snyd, det giver ingen mening. Og når noget ikke giver nogen mening, så kan jeg ikke lide det. Wow, det lyner altså. Hallo? Det lyner her meget. Jeg synes det er sygt, at det kan... Hvordan kan det lyne så meget? Det giver ingen mening. Jeg har fundet en plusplate. Hvis der springer noget til den scene, når jeg går ind på den, så er det bare sådan der. Hjælp, rød ved spawn. Træklods ting for helvede. Det er jo slet ikke, der jeg er på vej hen. Nej, ja. Præcis der jeg er på vej hen. Jeg synes ikke, de har gjort så meget af den tekstpack, man automatisk får på. Din liv, eller din mad, eller noget, er det ikke ændret? Nå, så er det fordi, hvis du har en tekstpack på lige det, du kommer ind på serveren, så hvad hedder det, får du tekst... Nej, jeg ved ikke. Når jeg klikker ja til noget, du ikke gjorde, tror jeg. Klikker ja til noget, den spurgte mig om. Det var noget med, jeg ville hen til.
Nå, men min den bugger, jeg bliver lige ramt af lyn. Ramt af lynet, faldt i krigen. Nej, okay. Men jeg bliver lige ramt af et lyn. Tror du rød? Niels er rød. Er det røde hold med os? Fordi der er nogle røde, der bygger ved vores base. Som faktisk, uden at nu er de blevet gjort noget ved det. Niels, der startede skovbrand. Der er et lyn, der ramte sådan skoven. Skovbrand. Sluk det. Det må ikke være helt. Det er der også for mig. Men jeg ved ikke, hvad det er. Jeg ved ikke, hvad min far han lige... Ja, det brænder. Skoven brænder. Sluk det. Mig og to af de andre, tror jeg. Ja, det er vist 5 stykker. Vi prøver at slukke den her skovbrand, men det er lidt svært, for når først der er en flamme, kan man ikke stoppe en Minecraft skovbrand. Den er allerede forbredt sig til hele skoven. Jeg ved ikke hvad, jeg render bare ud af skoven, inden jeg dør. Jeg ved det da heller ikke, hvor jeg er henne. Jeg tror faktisk, jeg er kommet i paradis. For jeg kan se et stort borg. Nej, jeg er ved Grås base, lige da du sagde det. Jeg dræber de grå lige nu. Jeg har allerede dræbt 2 af dem. Der er fandme også mange af de grå. Bananer hos pianer. Pyromaner. Ja. Køb bananer eller sager. Køb alt hvad vi har. Jeg røver de grå. Jeg tager alle deres ting. Og så døde jeg. Lige da jeg havde alle deres ting. Ja, jeg døde. Hvad sker der lige for det lava der? Jeg kan ikke gå. YouTube, jeg pauser lige. Ja, YouTube, jeg kunne lige pludselig ikke gå, og det fik jeg den der på bunden. Når videoen er lagt ud, så sender jeg den på Skype, så kan du se. Niels, jeg viser... jeg sender dig bare videoen, når den er blevet uploadet. Så sker der lige for alle de her træer og alt det der. Men skovbranden er lige blevet slukket af regn. Det gør jeg ikke med mig. Ved mig er jeg over ved de grå spage, eller ved mig er jeg på vej over mod de grå spages. Hey, jeg kan se dig. Jeg er lige stødt ind i dig. Du bliver lige ramt af lynet lige foran øjnene på mig. Du er eksploderet sådan helt fuldstændig. Op på toppen af pyramiden, det er nok et dumt sted at gå hen. Fordi der kan lynet godt ramme. Og lynet det slår æder med hårdt. Men jeg tænker, videoen burde snart være på de der 10 minutter, så det burde være slut nu. Hej YouTube.